We have a special guest with us today, a surprise guest, not on the program. He's been with us all day, and he's been taking notes, and he's been interpreting everything that he's seen and experienced. And he's going to wrap it all up. He's going to summarize it for us. And it's none other, ladies and gentlemen, than the only undefeated battle rap champion in the history of Denmark, Per Vers. Thank you. Tusind tak. I'm going to take us all back into time. Not the beginning of time, because I don't have my own particle accelerator, but to the beginning of this day, because I tried to suck it all up and in, and this is going to be exclusively for you, dear audience. In fact, it's going to be your words, dear fellow speakers at the front rows. I'm just going to be the not so... how do you say it? I'm just going to be a vessel for your words. It's also, of course, going to be for the live stream. And what I'm going to do is going to be a live rim. That's Danish and means a live rhyme. And I'm going to do it in Danish. I'm the only guy who got the official TED stamp of approval to a gøre det på dansk. Yeah. Som I måske ved, så har tegner Thomas og hans team været i gang ude i foyeren, og nu vil jeg prøve ved hjælp af moderne teknologi at stille om til tegner Thomas og hans team. Kan du vinke til os, Thomas? Kan du høre os? Hvor er det godt? Giv ham en hånd. Det ser så flot ud, og det er gjort så hurtigt. Og eftersom at jeg er den type musiker, der ser bedst ud i radioen, så passer det mig fint, at jeg nu skal bede jer alle sammen om at hæfte jeres blik på skærmene. Så får jeg det og mine noter heroppe på mine skærme. Så vil Mr. Lydmand nu tænde noget ophidsende afroamerikansk rytmisk inspireret musik. Og så skal jeg prøve at opsummere hele dagen. Jeg har 9 minutter. Jeg tror ikke, jeg når dem alle sammen, for der har været så mange guldkorn. Alright. Mine damer og herrer. TEDx bringer mere fantastiske ting rundt end FedEx. Og det er nemt at være en cool rhymer, når man kan starte med at rime på Sulaima. Det handler om penetration ind til vores my generation. For det er bare me. Og i mit rim, der er det allerede blevet til et meme. Det handler om ikke at få neder. Vi leder efter nogle ledere, der knap så lede. Og børn med utraditionelle talenter, som bliver nogle rigtige mennesker, hvis du har en høj IQ. Men vi vil hellere have dem med høj EQ i samme stue. For jeg er fra DK. DK, ja, yeah, det er det, vi må forstå. Alle sagde til hende, hun vil blive en fail. Men fuck dem, fordi næste år hun på Yale. Så vi kan godt hæppe. Everybody, you shall be somebody's Ebbe. Så videre til fodbold, ikke første division. Nej, vi skal til amatørerne fra Sierra Leone. Ja, det er nogle ganske andre, hvor man sparker til runde bolde og ikke bløde diamanter. Så nu tager vi det et hak op. Lad mig transmittere live fra Afrika via Jakob. We are one famul. Det betyder, vi er en familie, når vi spiller fodbold. Og nej, vi er ikke proffer. På en bane har vi en voldtægtsmand, på den anden bane hans offer. Men vi kan mødes, og vi kan forandre. Det er på den måde, at vi ligesom får det hele til at vandre. Så skål, mand. Den næste spiller, han er opkaldt efter DK's bedste målmand. Ole Kvist. Og Ole har tegnet siden skolen med et twist. Ja, I can draw. Det kommer direkte i min draw. Min drager, mine dinosaurer. Men tegninger har et stort power. Tegn og gæt.
gain og tæt. Ja, det handler om kruseduller. Jeg synes det her, det lidt ligner toiletruller. Men nej, det er ikke toiletpapir. Og Ola, han styrer det officielle tætpapir. Så det handler meget mere om bare at kunne tegne. Vi kan tage det hele vejen tilbage til vores timeline. Så jeg håber, du kan holde tæt, for tæt holder, så jeg letter på min kasket. Vi går straks videre til Iman. Jeg kunne nærmest betegne hende som lidt en kvindelig Iman. Yes, og det er live for Kuwait. Og nej, det skulle være nu, hun kunne ikke vente. Så man kan sige om en somali, nå ja, de er bare somali. Men helt ærligt, vi er ikke drøvtyggere. Det er rent faktisk sådan nogle som hende, der er brobyggere. Så vi danner bro. Det er det, vi brænder på. Vi er ligeglade med Dannebro. Det handler om sprog. Det er det, må vi tro på. Så tæt på dansk kurv. Jo, også oversættes til O. Og Lars. Lars, han makes you think. Fordi Lars, han er bare så fucking flink. Han har en US-far og en DK-mor. Og han er gladest, når han taler de engelske ord. Og det er mærkeligt, for vi er verdens lykkeligste folk. Men det, når det kommer til venlighed, kunne vi godt have brug for en tolk. Vi har brug for mere tone og mere takt. Han for smil selv, når han er p-vagt. Det er derfor, han bare er den cooleste far, når han inviterer familien ud på asfalten til fredagsbar. For der er mindre og mindre plads i vores globale bus, så vi har brug for et karma plus. Så vi går videre, som vi plejer. Mine damer og herrer, næste mand, det er Claus Meyer. Own the stage. Det oversat han så til at have en ovn på scenen. Han er fra kødbolle-æraen og ulækkert klamt kød fra Kazakhstan. Men kærligheden, det er så den, han opdager, når han får et sted for, der er en fransk bager. Ja, og han var rimelig stiv. Han sagde, at man ikke skal skynde sig med mad, med kærlighed eller sit liv. Så det handler om at finde lykken. Alle har ret til en ret fra det nordiske køkken. Så vi ændrer alle kokkenes tankestil. Alle de fise fornemme, der er så frankofil. Ja, det turer han, det turer jeg. Og han gav os sit ypperste, sin surdej. Det er jo fuldstændig crazy. Et Oprah-moment, han kunne have givet sin egen baby. Bread, this is not bread. Nej, det er Claus Meyers stående ovation for Ted. Sådan der, nu tager vi til Kirsten. Kirsten har en kur, det er en løbetur. Og man behøver ikke være elegant som en danser. Det kan kurere alt, ja næsten selv ens cancer. Man er ude på landevejen, tåbelige, tålelige timer. Ja, men det er godt for ens endorfiner. Når ens hjerte vejer et ton, så kan man kurere det med en maraton. Og nu går vi så videre til Claus. Claus, han var den næste speaker, der var in the house. Nej, undskyld, ikke Claus, men Dr. Fanner Ritz. Fordi han er godt nok noget af en kittelbeklædt autoritet. Ja, så vi siger healthcare. Så siger alle dem, der hæpper på Obama, hell yeah. En ussel krop i en ussel sjæl, men det er blot en lille brik i ens puslespil. Men hvad er problemet? Problemet er, at nogle gange, ja, så er det selve systemet. Og det vil være komisk, hvis ikke lige det var for, at problemet det bare er så fucking kronisk. Og når man har kraft, så kan man ikke vente. Så vi skynder os, vi spurter videre til Bente. Men Bente spurter ingen steder, hun har det hårdt. For Bente, hold da kæft, hvor hun hader sport. Vi behøver ikke løbe, vi kan bare træske. Det vil stadigvæk gøre os raske. Men helt ærligt, jeg siger fuck kolesterol. Fordi jeg sidder bare lige her i den bedste stol. Men Bente, hun sammenligner æbler og pærer. Og Lopez har det gode, fordi det er bedst lige her. Og det kan man så vælge at grine af. Jeg løber lige en maraton, spurter videre til Selina. For Selina, hun har svaret på alt. Svaret er, at vi skal samle vores skrald. Fordi hver fjerde indkøbsvogn ender ikke i vores mund. Det ender aldrig i ovnen. Og det er et fakta nede i Superbrusen. Så jeg siger ops og hæpper på Rema 1000. Yes! Det er hård jobbing. Hold kæft, for vi kaster meget bort med vores shopping. Men sådan er det bare med stor iver. Vi går straks videre til næste levende billede. Det er Biver. Han har set lyset. Det kan vi lide. Og det, jeg snakker om, det er lysets energi. Kan du ikke huske det? Jamen, er du dum, så kan du kysse mit endoplasmatiske reptilokum. Han har et stærkt ryggrad, og de er tykke nosser. Det kræver det, når man leger med naturens byggeklodser. Det er bare så episk. Jeg tog lige og prøvede at tage et billede
er det fotosyntetisk. Ja, men puha, den er fin, eh? Så går vi videre til Spider-Sine. Og hvad laver hun egentlig 2 timer hver onsdag? Jo, hun giver den nye generation af mennesker et nyt grundlag. Man kan se, hun arbejder hårdt, fordi hun dyrker ligesom den medmenneskelige spider-sport. Ja, og hendes hold, det sad der, det holdt. De bliver en awesome adult. Jeg siger dig, det er en af de mest noble sager. Der er meget mere end bare knober, sælge kager. Vi går videre til Kasper, en arkitekt. Der er en meget skarp knægt. Det er ikke op i, som man kan se, det mano a mano. Nej, vi er helt nede i det mini-mini-mini-nano. Det handler om edderkoppe silk. Det kan nu findes i bjerggedemælk. Det er sindssygt. Prøv at se de her detaljer. Jeg bruger ikke batterier mere. Jeg bruger bare alger. En arkitekt uden brug af skets. Jeg synes kraftedeme, han er cutting edge. Yes, de andre de splitter gale, når de ikke er nede i det allermindste materiale. Det kan han ligesom få til at virke, og han laver kasse. Vi går straks videre til Lasse Birk. Bush og Blair Obama har magt og props, men magten ligger hos Assange og Steve Jobs. Det er fint nok med demokrati, men alle revolutioner kommer fra teknologi. Det er det, jeg siger, en bitcoin eller en 3D-printer. Vi skal have nye øjne, og vi skal have renter. Så er vi ligesom først der op på det beat. Karl Marx sagde, hold kæft, hvor er det sweet. Nu skal vi videre til Troels. Han er ligesom videnskabens Elvis. Han får sgu nok en Nobelpris. Ja, han er lidt en superstjerne. Hold kæft, hvor sker der sindssyge ting dernede i CERN. Det er ligesom om, at det hele starter, når man kommer videre til sin partikelaccelerator. Ja, det er så det, man kan få en computer, man kan top-koble til. Og det er så www. Ja, det er der, det hele bliver lidt plettet, fordi det var faktisk ham, der opfandt internettet. Sådan er det. Og peace til Risenga og staden. Når man straks man siger staden, så har vi balladen. Og vi går videre til Emil. Han er ikke en hygler. Han hader reklamer. Bare ikke på cykler. Og ved I hvad? Der var en ting, som jeg godt kunne lide. Ja, we. Det er ligesom det nye me. Så vi har lavet et helt nyt begreb i dag. Det her, jeg lige har lavet, kalder jeg for mass media. Yeah.